Putte, kom ned. Putte, kom så ned, ikke også? Ja, kravl ned. Ja, ned. Du skal ikke sidde deroppe. Vel, kom ned med dig. Jamen, kom ned. Kom så her. Ned. Jamen, du skal ikke sidde deroppe. Kravl ned. Ja, det er godt. Ned. Kom så ned. Ja, kravl ned. Putte, ned. Jo, ned. Kravl ned. Du, kom her. Kravl ned. Ja, kravl så ned. Ja, kom ned. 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 Putte. Kom så ned. Jo. Kravl så ned. Jo. Jo. Ja. Kravl ned. Jo. Ja, ned. Men jeg gider ikke diskutere det. Ned. Kravl ned. Ja, hov. Ja, hej skat. Bølle. Du er en bølle.